Endnu ikke. Og nu er det dog den højeste tid, hvis han bare ikke... Det er ham! Kom ind, her er ingen. Jeg fandt en seddel fra dem hjemme. Hvad skal det betyde? Jeg må tale med dig. Så, og det må nødvendigt ske her i huset. Hjemme hos mig var det umuligt. Mit værelse har engang ikke sit egen indgang. Kom ind, vi er ganske alene. Pigen sover, og Helmer er i bad. Se. Helmers danser i aften. Virkelig? Ja, hvorfor ikke det? Nej, sandt nok. Ja, Krogstad, lad os så tale sammen. Har da vi to noget mere at tale om? Vi har meget at tale om. Det troede jeg ikke. Nej, for de har aldrig forstået mig rigtigt. Var der noget andet at forstå, end det, som er så ganske lige til i verden? En hjerteløs kvinde giver en mand løbepas, når der tilbyder sig noget, som er fordelagtigere. Tror de, at jeg er så aldeles hjerteløs? Og tror de, at jeg brød med let hjerte? Ikke det. Krogstad, har de virkelig troet det? Hvis ikke så var, hvorfor skrev de da dengang til mig slik, som de gjorde? Jeg kunne jo ikke andet. Når jeg skulle bryde med dem, så var det jo også min pligt at udrydde hos dem alt af, hvad de følte for mig. Således altså. Og dette bare for pengenes skyld. De må ikke glemme, at jeg havde en hjælpeløs moder og 2 små brødre. Vi kunne ikke vente på dem, Krogstad. Med dem havde det jo så lange udsigter dengang. Lad så være. Men de havde ikke ret til at forstøde mig for noget andet menneskes skyld. Ja, jeg ved ikke. Mange gange har jeg spurgt mig selv, om jeg havde ret til det. Da jeg mistede dem, var det som om alt fast grund gled bort under fødderne på mig. Se på mig. Nu er jeg en skibbruden mand på et vrag. Hjælpen turde være nær. Den var nær, men så kom det og stillede dem imellem. Imod mit vidne, Krogstad. Det var først i dag, jeg fik høre, at det er dem, jeg skal afløse i banken. Jeg tror dem, når de siger det. Men nu, da de ved det, træder de så ikke tilbage? Nej, for det ville dog ikke gavne dem det mindste.